Hej så. Fuck, det er noget lort. Pisse irriterende. Nu skal jeg nødt til at have den her på. Fordi det, ja. Jeg er lige nødt til at gøre sådan her hurtigt. Jeg har startet videoen. Nu har jeg sådan nogle her handsker på. Jeg har 3 lag faktisk. Det så det ikke bliver koldt. Og så har jeg taget skibokser på. Og sådan her, fordi at, det er der en god grund til. Det er fordi, vi skal ned ved noget is. Det. Vi har jo lige fortalt det. Det er også lige meget. Det var mere, hvis det var sådan noget voldsomt. Sådan et eller andet med, at vi havde sprunget en bil i luften. Eller vi skulle til at springe en bil i luften. Og det var min mors eller sådan noget. Det er mand. Der bare... Okay, nu rører der lige noget sne på. Det ved jeg sgu ikke. Det er lige meget. I må undskylde. Men min telefon, den kan sgu holde til vand. I går, der prøvede jeg lige at skylle den ind under vandet. Jeg kan også lægge den ned i sneen. Så kan den bare ligge der i... Den kan måske ikke ligge der en hel nat. Det ville måske være lidt overdrevet, hvis den kunne ligge der en hel nat. Fordi så ville sneen, den ville jo lægge sådan og trænge ind i den agtigt. Men nu kan man sådan glide. Og så hvis vi lægger der. Okay, ja, jeg glider så ikke så godt. Men det er bare is, eller det er sne, det vi går på lige nu. Og min Justin, han har ikke så gode skibukser. Men de her skibukser, ikke? De strammer fucking meget rundt om taljen. Kom, Justin. Ej, men du har lidt lettere. Det er næsten ikke, mand. Jeg kunne så... Justin, han lynede dem selv. Jeg skulle bede om min fars hjælp. Bare for at få dem på. Han stod der og hiv. Justin, han lynede dem bare lige, og så var det færdigt. Så... Ja, nu her... Faktisk i dag har vi lavet 3 videoer nu. Vi har lavet, okay, vi har kun lavet 2, fordi GTA-afsnittet, det blev ikke lige så godt. Men der kommer en GTA-video. Men der kommer en GTA-video, måske ud i dag, men der er Justin måske ikke med. Nu skal jeg fucking tis, og det kan jeg ikke. Så skal jeg pille de her bukser af og tage dem på igen. Det gider jeg kraftedeme ikke. Jeg skal også pisse. Ja, jeg må bare holde mig. Se, nu er vi visen. Prøv at se her, og den er sikker. Okay, det var den så ikke lige der, hvor du trådte. Fuck, det er smeltet. Er det ikke smeltet lidt mere end sidst? Nu har jeg nogle vintersko på. Altså sådan nogle, ikke vildt store vinter, men lidt af det. Okay, den her skal måske lige her. Sådan der. Der er nogle ender derovre. Så vi lyver ikke. Og så prøv at se. Okay, der er bare helt vildt smattet under isen. Og så hvis du lige prøver at slå. Slår han lige. Fuck mit hoved. Men jeg har slået herovre. Okay. Nu er der så nogle flænger herhenne. Fuck, jeg skal tisse, mand. Fuck det. Nu skal jeg lige tage fat i sten. Hvad fanden? Der. Jeg troede, hvordan kunne du gøre det, mand? Tænk lige, hvad fanden var det? Så har vi sådan en her sten. Fuck. Okay, vi skal ikke prøve at smadre isen. Vi skal bare sådan prøve at gå lidt rundt. Okay, her. Hiv på mig. Hvad? Hiv på mig. Ej, du får for... Ej, heller Justin, det der skal du ikke gøre for meget. Du får våde tær. Jeg kan godt gøre det. Okay, klar? Jeg skal. Om tæerne. Ja. Sgu da også klart, når du lige har glædet den af. Jeg blev så ikke våd, fordi jeg er det her. Men det der, er du galt, der er faldet så meget sne nu, at det der lag på scenen. What? Er der hul i mine støvler eller sådan noget? Der kommer bare lidt vand ind. Ja, okay, det er måske klart, hvis der kommer vand ind i den her. Men hvis der kommer vand ind i den her, det er lidt sådan. Ej, det er mega irriterende, der er faldet alt det der sne. Fordi så det her, det er bare blevet helt smattet. Og se under, der er der bare helt ren is. Ja, men nu er det ikke sjovere længere, fordi der er alt det der sne. Det er lige set også.
Nu holder han sig på hovedet selvfølgelig, så han ikke får alt det der op i øjet. Eller sådan noget. Vi gør dyrene en tjeneste. Hvad fanden gør vi med tjeneste? De har allerede et hul derovre. Okay, kom du med. Og så slår han så igennem. Og det var sådan lige 4 slag med hammeren, det. Okay. Fuck, du ryster isen. Okay, nu går vi lige her. De er fucking ikke særlig gode. Ej, de er fucking stramme, dem her. De er lidt for små. Eller har, ja, okay, rimelig meget. Næsten alt det, jeg har på, er for småt. Undtagen min jakke. Vi skal huske der for næste år. Hvad mener du? Gå herud igen. Næste år? Gå herover til det her træ. Ja, det kan være, der ikke kommer sådan is der. Men det tror jeg, der så gør. Det er meget sjældent, der ikke gør det. Fuck, jeg har bare lyst til at tisse i bukserne. Bare for at få tissen væk. Men det overgår jeg sgu ikke. Så får jeg bare våd. Så bliver jeg våd. Og jeg er allerede blevet lidt... What? Prøv lige at se det her. Så det ikke knæk ved dig. Hold vent. Nu ser der bare lidt ned. Han prøver lige at grave sig ned til det. Kom så. Fuck, det sprøjter. Så slår han så hul. Du skulle gøre det oven ved brættet. Det er jeg på vej til. Nu splasker det jo bare. Nu, eller? Og det er jo det der bræt, hvor jeg går af. Nej, det var sgu dig. Er det? Fuck, det er blevet tykkere. Ej, fa. Okay, nu blev du rimelig våd. Nu kan vi lige se meget fedt. Jeg tror altså, sneen smelter, fordi alt det her klamme, ja, sådan noget vådt noget-agtigt, det er jo ikke... Er det ikke vildt koldt? Hey, det kan være, at vi kan filme med kameraet dernede. Eller skal vi lige prøve at stikke kameraet ned under vandet? Justin? Det er så tykt, det her is. Prøv at se, Heller. Vi kan stikke kameraet ned under vandet. Skal vi gøre det? Så kan vi lige se. Jeg håber, I så, hvad der var under. Fuck, min telefon blev våd. Altså, nu tænker jeg nok, fuck, han ødelægger jo sin telefon. Nej, det er en 7 plusser, så den er vandtæt. Så det er der kraftigt ikke noget at klage over. Fuck. Så ja. Skal vi ikke bare afslutte nu og gå tilbage? Ej, det er fucking kedeligt at være her. Og jeg synes, det er blevet fucking kedeligt, efter der er kommet alt det her smatten noget. Fordi når man går, så sjasker det også sådan her. Prøv at se, hvor irriterende det er. Så man kan ikke sådan... Prøv at se, hvor det sindssygt, det smager meget. Hvis jeg havde mine rosserstøvler på lige nu, så ville jeg ikke have blevet våd. Jeg er blevet våd. Hvad laver Justin? Ej, han må fryse fucking meget. Du stikker fingrene ned i vandet. Nu tænker jeg nok, du stikker din telefon ned. Nej, jeg stikkede kun telefonen ned, ikke min hånd. Fordi, ja. Jeg skulle huller. Det var sådan, det var godt, jeg holdt fast der, var. Er det ikke fucking koldt? Nej, det er med den her handske. Du bliver helt våd, mand. Du gør det nærmest med vilje. Gør du det ikke med vilje? Du rammer jo direkte. Se! Han rammer jo ned i vandet. Se! Må jeg lige, inden du slår? Fuck, det bliver koldt. Vi kan
prøve at filme. Nu stikkede jeg hele hånden ned under vandet og hele min telefon. Det var godt, det ikke var din, var Josten. Så havde den ligget i ris i flere uger. Altså det, eller hvad det nu hedder. Sådan så den kan tørre. Jeg ved bare ikke, det her læderkopper, det kan måske ikke holde til det. Men min telefon kan det. Det var det bedste. Det var også det, der er dyrest. Selvfølgelig. Den har kostet 7.000 for ny, men det også. Hvad? Kan du ikke få det op? Fuck, man. Der var lækket under isen. Fuck, det må have været koldt. Vi slutter af nu, tror jeg ikke? Ja, vi slutter af. Se.